Denne onsdag begynder Karolinskolen op igen, og jeg ved ikke, hvis det er tilfældigt eller ej, men faktisk onsdag er også en meget vigtig jødisk markeringsdag. Det er en markeringsdag, som de fleste jøder har enten ikke hørt om eller ikke markerer. Men i gamle dage siger Mishnan, at det var en af de bedste og vigtigste helligdage. Det er den helligdag, som hedder Tu B'Av, den 15. i Av. Og Mishnan siger til os, at det var ikke bedre dag, når Yoyamim Tovim le Israel. Det var ikke bedre dag til israelitterne, end Yom Kippur og Tu B'Av og 15. Av. Hvortil rabbinerne spørger, hvordan kan det være? Hvad er det så stort i Tu B'Av? Vi forstår godt, hvorfor Yom Kippur. Yom Kippur er den dag, hvor Gud tilgiver os alle ting. Men Tu B'Av, hvorfor er det så vigtigt? Og så kommer forskellige historier, som prøver at forklare, hvad er det, som er så vigtigt ved Tu B'Av. Den miskendte historie handler om den trist begivenhed, som vi læser om i Dommernes bog, i slutningen af Dommernes bog, hvor det var en krig mellem Benjaminerne og hele Israel. Og den krig endede med, at Benjamin stammede, de tabte. Og de som var tilbage, så var der ikke flere kvinder hos Benjaminerne. Og den stamme var tæt på at forsvinde fra jorden. Og det var fordi man havde en forbandelse om, at man ikke må være sammen med dem. Talmud fortæller, at Tu B'Av var den dag, hvor det var tilladt for dem at blive gift med andre. Så på den måde, det var den dag, hvor man sikrede fremtiden, men man byggede også en kærlighed. Og fortællingen om, hvordan det kærlighed skete, var virkelig en utrolig historie. Jeg ved ikke, hvis det ville gå i dag, men fortællingen gamle dage var, hvordan pigerne gik i hvid klæde ud til markerne, så at gutterne kunne komme og kigge og ønske sig selv, hvem er den allerbedste for dem. Og jeg tror ikke, at det ville passe med den nye, moderne måde, vi bør alle behandle kvinder selvfølgelig. Men ideen var, at det var sådan en kærlighedsfest, hvor man ikke kiggede på, hvor er det, du kommer fra. Hvor det var ligegyldigt, hvem var din familie, hvem var din baggrund, hvor rig du var. De gik med hvide, lånte klæder. De skulle låne dem fra hinanden. Det handlede om, at man skulle kigge på fremtiden. På hvem, hvad kan man bygge? Hvilken forbindelse kan det være mellem den mand og den kone, som nu fandt hinanden? Men når vi går over til i dag, er det meget relevant at tale om den der kærlighedsfest. Fordi det var en aspekt af det. Men kærlighedsfesten handlede også om noget andet. I Talmud står der, at det var Chag Korban HaEtzim. Det var en hellig dag, hvor man offrede træer. Og I kigger på os, hvad snakker du om? Hvilken offring af træer? Det står ikke nogen steder i Toren om, at man skal ofre træer. Det står heller ikke nogen andre steder i Talmud. Hvilken fest var det? Og jeg tror, det som ligger her, lige det, er noget meget, meget specielt. Det er en hellig dag, som ikke står nogen steder. Det var en hellig dag, som kom for folket, som ønskede noget mere. De ønskede at give til Gud noget, du ikke blev bedt om. Noget, som ikke er en tvang, en frivillig, noget nedfra, som kommer fra folket og går op til Gud. Og det er den markering, det er den kærlighed, man viste, ikke fordi man er budt om at gøre den ene mitzvah eller den anden, men en kærlighed, som baserer sig på, at man ønsker Gud. At man vil gerne støtte templet og gøre det frivilligt. Hver en, som de har lyst til. Alle kom i den periode om sommeren, når det var tørt, og så skulle man gemme nok træer til hele året igen. Og det gjorde man frivilligt. Det gjorde man uden en befaling, fordi man havde lyst til. Jeg håber på, at den Tu B'Av kan bringe det samme lyst. Jeg håber, at det samme gælder også vores
børn, som starter på Karolinskolen, det som starter på alle andre skoler om et par uger, at alle kan finde også det sted i deres liv, hvor man ikke kun gør det, man skal, men man ønsker de ting at gøre endnu mere. Gør noget, hvor det betyder noget for mig, fordi jeg tror på det, og jeg vil det endnu mere. Man kan studere på skolen, ikke kun det, læreren siger, men studere, fordi man ønsker at studere. At man laver en indsats i vores liv, i vores samfund. Ikke fordi rabbinerne har sagt, ikke fordi læreren har sagt, ikke fordi staten har sagt, men fordi vi vil samfundet. Vi vil miljøet. Vi vil det jødiske samfund. Vi vil livet. Vi vil Gud. Og det skal komme fra os, nedefra, ind fra hjertet, for på den frivillige måde, som har plads til alle sammen. Shabbat shalom.